Hej alle sammen. Det er noget rigtigt lorte vejr udenfor i dag. Men det er kun godt, fordi så er der en grund til, at jeg ikke skulle lave andet end at rydde op inde på det værelse her, som jeg var begyndt på i går. Jeg har fået ryddet lidt op, men nu skal vi have nogle af tingene op på loftet. Nogle af tingene, der bare står i vejen nemlig. Så det bliver spændende nu, når man bare ja, er alene om det. Men lad os få gjort det. Så har vi fået det lort op. Jeg tror ikke, vi skal have mere. Overvej lige det her. Så hænger der bare døde dyr op. Lad os komme ned igen. Fuck. Ej, småt. Så, oh shit, man. Så har vi fået det ned. Eller op hedder det. Oh. Ja. Jeg tror, resten det kan stå i skuret. Men jeg skal rydde op videre. Videre rydde op hedder det, ja. Om 40 minutter bliver der sagt. 40! Jeg skal ud med Rasmus og spise åbenbart. Det ser vi lige, hvordan det går. Jeg er færdig med at rydde op, stort set. Der ligger lige en masse tøj herovre. Så vi kan se, så jeg skal lige have styr på og sådan noget. Men ellers så kan jeg sidde herinde nu igen. Det skulle sgu da meget rart. Vi venter på, at den fint væv kommer herovre. Kæft, det er noget lortevejr de her par dage her. Det regner også lige lidt, synes jeg. Det føles som om virkelig noget lortevejr. Eller ikke de her par dage, det er kun lige dage, der har været det. Nå, men Rasmus han er herude nu. Burde han meget gerne være. Så lad os komme ind og få noget at æde. Hvad laver du? Jeg har gået til hypnotisør ude i området her. Nå, hvorfor du det? Fordi jeg var... Hey, tvangstanker som lille. Nå for helvede, det var da ikke godt. Så et par år senere, så jeg hende i sådan et... For helvede, for satan. Så nogle år senere, så jeg hende i fjernsynet, hvor hun vandt 1 million kroner. Nå. Og så sagde hun, det endte et tørt sted, fordi de var lige ved at gå fra huset hjem. Nå for helvede. Nå for helvede. Åh, for helvede! Prøv at køre ned der. Ja, jeg kørte ned. Jeg laver en vending. Nå. Får du køre så blod? Nu kan du køre ned der! Se, han så, kommer der. Ja. Mokørende. Hvad sagde jeg, mand? Er det bulle, det der? Nej, det er sgu da vejen. Vi skal køre ned af til... Det ligner nærmere et bordel. Så kan vi til højre her. Skal vi bare ind her? Ja, for helvede. Ja, så kører vi på bulle. Jeg har lige været der her i forgårs, eller i går. Hvor er det farligt fint. Skal vi fandme ind og have en burger, mand? Skal du da bare trykke på den der, kan du ikke? Skal du have noget af nu, eller hvad? Skal du have noget af på Polles regning? Nu går vi lige på bull. Hold for satan, der er mange. Nu skal vi fandme ind og have noget burger, mand. Det er den der monster der. Åh, helvede. Det ligner jo lort. Ja, det gør jeg sgu nok. Det er et løgn. Hvad er det? Det var noget på den task der. Kæft, vi ser overvægtig ud af den burger her. Hvad er det, man? Er du putt på orken, eller? Ja. Åh, satan, man. Sådan noget, jeg siger om David, væk. Hvad var det fint med nummer? Det var totalt i orden. Jeg er kraftig med mæt nu. Jeg er kraftig med mæt. Jeg står og vasker fingre, man. Alle bumsen er allerede på vej ud af mig. Jeg er på vej ud af mit røv. Så. Det er lidt ulækkert. Ja, det er lidt. Det var dejligt. Hold kæft, man. Nu skal jeg kraftigt med hjem. Jeg har jo ferie nu. Har du ferie? Nej, jeg skal faktisk arbejde lige næste uge i Tanzania. Nå. Der er der en, der kan, bare. Der er nogen, der kan. Nå, hvad er det? Fortæl mig mere om det. Nej, tak. Hvad her er det? Nu skal... Hvad her er det? Vi skal lige forbi Netto. Hvad?
Jeg skal have noget energidrik med hjem. Hvorfor fyldte du ikke bare min drik? Jeg skal sgu da ikke have vand med hjem. Er du dum, eller hvad? Vand har vi masser af derhjemme. Nu kan du godt lige køre mig forbi en Netto, når jeg siger Netto. Når jeg siger net, så siger du to. Net. To. Net. To. Super. Nej, jeg rører ikke sådan noget. Ja, du må hygge dig, ikke? Kan du hygge dig, ikke? Ja, ja. Kom godt hjem til mor Ulla. Ja, du må hilse. Du må hilse mor Ulla, ikke? Det skal jeg nok. Ja, du ligner lort, du gør. Hvad? Du ser træt og ufy, jeg siger bare. Jeg er fandme træt. Hej, hej du. Farvel og din klamme. Ja. Hvad? Du tiger dig bare ned nu. Nå, så... For satan, jeg skal lige se, hvor jeg går her. Så er vi mere på vej ved hjemme. Du ved, du slapper af, mand. Så er det væk, okay? Tag hjem nu. Nå, hvad hedder det? Jeg tror, jeg tager ind, og så vil jeg lige sidde lidt på computeren og se noget YouTube og lige drikke en Monster. Og så tror jeg, jeg vil til at hoppe i seng. Jeg er glad for, at I så med i dag på den her lille vlog i her. Så ses vi i morgen, ikke? Fanden, vi skal sgu da til København i morgen, mand, og mødes med alle mulige vigtige mennesker. Det er jeg sgu da helt glemt. Nå, altså det er faktisk rimelig vigtigt, at jeg kommer i seng, når jeg kommer hjem nu. Jeg er glad for, at I så med. Vi ses i morgen. Hej hej!